Goddag derude, Brisa her, og velkommen til en video her på kanalen. Velkommen til en video, der skal omhandle en fra Brisa FC, som har fødselsdag i dag. Det er en af de ældre. Jeg vil ikke lige sige til at starte med, hvem det er, det får jeg at vide senere i videoen. Men det er også en person, der ikke har fået sin lange ærme trøje nu, og det er selvfølgelig min skyld, for jeg har ikke givet den til ham endnu. Det var egentlig meningen, at han skulle have haft den i december, da vi skulle holde et arrangement her i København, men det blev selvfølgelig aflyst på grund af coronaen, så min ven, du får den altså næste gang. Hvem det er, det får I finde ud af lidt senere. Nu skal vi ud og købe nogle flag, og skal vi rundt i København og lave lidt forskellige ting. Så lad os komme afsted. Jamen, så er vi på farten. Vi skal i Føtex på Fisketorvet lige ind og finde et par flag. Så er der kommet Brisa FC mundbind. Det kan få til på brisaakademiet.dk. Jamen, så skal vi snart have afsløret, hvem det er, der har fødselsdag, hvem det er, der bliver 34 år. Eller det har han i hvert fald fortalt mig. Det kan også være, at han bliver 38, det skal jeg ikke kunne sige, og han så bare har fået sig selv til at lyde yngre. Men 34 år, det bliver Ronny Hansen, også kaldt for Ronson. Ronny! Velkommen til mit andet hjem. Tak for det. Hvad skal vi kalde dig? Ronny eller Ronson? Ronson. Ej, det sidder der. Ej, nej, nej. Og jeg kan se, den triller lige ved siden af. Det er en fornuftig start. Og det er så første skud, det her. Så ingen opvarmning eller noget. Som har vundet verdensmesterskabet to gange i fodboldgolf, og det var i 2016 og 2017, hvis jeg husker rigtigt. Så i dag skal vi lave en video, der er til ære for Ronny Ronson. Så jeg håber, I glæder jer til at se den. Like selvfølgelig gerne video, hvis I glæder jer til at se, hvad vi finder på. Og vi er ude på fodboldbanerne nu, hvor der skal laves lidt lækkert. Vi skal selvfølgelig have fodboldgolf som tema, så glæd jer til det. Jamen, så er vi ude på banen. Ronson, jeg håber, du er klar, for vi har legnet noget lækkert op til dig. 34 år bliver du. Jeg har spillet lidt fodboldgolf med dig et par gange, og hvis vi nu spiller 20 spil, så er det godt, at jeg vinder en enkelt gang. Ellers så får jeg sgu nok en røvfuld alle de andre gange. Dog, så kan jeg måske lave nogle andre ting, som du ikke kan. Så i dag, der vil jeg til ære for dig se, om jeg kan lave 34 jorden rundt i streg. Så jeg håber, du er klar. De kommer her. Så Ronny, 34 jorden rundt til ære for dig og din fødselsdag. Det er 34 år. Vi ser, om vi kan holde flaget i hånden samtidig. 34! Tillykke med fødselsdagen, Ronny. 34 styks. Jeg tror, det er 34. Jeg siger kameramanden, var det 34? Så lækkert. Fodboldgolf, det handler jo om præcision. Det handler om at kunne ramme noget. Bolden skal jo ned i et lille hul til sidst, så derfor så skal man kunne ramme noget helt bestemt. Så Ronny, det næste, det er til for dig. Ronny, fodboldgolf, det handler om præcision. Nu er jeg ikke typen, der spiller så meget fodboldgolf, som du gør. Jeg elsker at spille fodboldgolf, så jeg er nødt til at have et lidt større mål at sigte efter. Vi går op til midten, og skal vi se, om jeg kan ramme meter de her bolde fra midten af. Det bliver spændende, om jeg kan ramme på en af de syv bolde her, eller om jeg skal hente bolden igen. Hvad tror du? Hvor mange forsøg skal jeg bruge fra midten af på et lille mål? Siger. Ingen opvarmning. Det eneste opvarmning, jeg har lavet, det er 34 jorden rundt. Der er sne. Okay, det var faktisk længere væk end midten, fordi målet står bag baglinjen. Vi ser det som en udfordring, Ronny. Der er langt dernede. 34 jorden rundt blev lavet med den her. Ronny, jeg har set, hvordan du sparker. Du skruer den meget. Lidt længere derud. Længere derud. Vinden kommer derfra. Bolden skal helt derover. Så den skal
Helt derovre. Vi skulle bare justere for vinden jo. Men det kan Ronny. I tjekker altid vejret. Jeg har set, når vi spiller, så går I tit ned. Kigger også lige på, hvordan banen er, men også lige tjekker vejret, om vinden kommer her eller derfra. Vi andre, når vi skal spille fodboldgolf, vi går bare ud, og så losser vi til den. 7-8 forsøg? 8. 8? Ja, vi har 7 bolden med. Jeg rammer på nummer 8. Det er selvfølgelig ikke særlig godt, hvis du er på en fodboldgolfbane. Jeg er så måske lidt skarpere til der, hvor man sparker på et lidt større mål. Ronson, den her tager jeg for dig. Ronny, det er præcision. Tillykke med fødselsdagen, tillykke med de 34 år. Men det er jo ikke den præcision, du godt kan lide at lave. Det du elsker at lave, det er fodboldgolf. For nu skal vi ud og spille noget fodboldgolf til ære for dig. Så skal der spilles fodboldgolf, og som jeg også nævnte lidt tidligere i videoen, så har jeg jo spillet mod Ronny et par gange, og hvis jeg skal have en chance for at slå ham, så skal jeg ramme dagen, så det vil sige, at alt det skal bare spille. Vi spillede på et tidspunkt omkring Herning, mener jeg det var, og der klarede jeg det rigtig, rigtig godt. Altså det var ligegyldigt, hvad jeg gjorde. Sparkede jeg lidt til højre og venstre hjemme, så ramte jeg faktisk alligevel, og der stod Ronny og så tog sig lidt til hovedet. Men udover den dag, så ved jeg, så slår jeg ham ikke. Medmindre han har en rigtig, rigtig dårlig dag. Men Ronny, det er fedt at have dig med på holdet. Det er så fedt, at du har vundet verdensmesterskabet 2 gange. Det er virkelig, virkelig fedt, at vi har nogle danske personer, der klarer det så godt inden for den her sportsgren. Vi har faktisk 2 danskere, som har vundet VM i fodboldgolf. Anders Bollerup, som også er med på holdet, han var den første fodboldgolfspiller, der kom med på. Det er altid til venstre. Hey, lukker du og slukker på det? Lukker du på den, Anders? Ja! Hej, det aller sidste spark! Ja! Men det var Anders, der anbefalede, at du skulle med på holdet, og jeg vil kun sige, at jeg er meget glad for, han anbefalede dig, for det har kun været en fornøjelse at have dig med på holdet. Også at se, hvad du gør for alle de andre unge på holdet. Du har inviteret mange af dem op at spille i Skyby, hvor der også er en fodboldgolfbane. Hej! Og det er virkelig fedt at se den glæde, du giver til alle de andre også på holdet. Så det er virkelig en fornøjelse at have dig med på holdet. Så derfor så var der ikke nogen tvivl om, at vi skulle lave en video til ære for dig. Men vi er faktisk ude ved noget fodboldgolf, noget der hedder Fond CPH. Og lige inden vi skal over spille lidt fodboldgolf, så har vi altså fået fat i Brise FC Drikkedunk ind på briseakademiet.dk, hvor man også kan lære en masse forskellige ting med bolden, hvis man har lyst til det. Så mangler en drikkedunk, så lad os ind på briseakademiet.dk. Nu bytter jeg drikkedunken ud med en fodbold, og så skal vi hen og spille fodboldgolf. Og det skal lige siges, det er ikke sæson for fodboldgolf. I har nok set i baggrunden, det har regnet helt vildt. Banen er nok helt smattet derovre. Jeg tror, ja, den er virkelig, virkelig våd, så jeg tror ikke, det bliver verdens flotteste omgang fodboldgolf. Men vi har fået lov til at låne banen derovre til ære for dig, Ronny. Så det bliver ikke alle huller, vi spiller over. Jeg har taget fodboldstøvler på. Normalt så må man jo ikke spille med fodboldstøvler, når man spiller fodboldgolf. Men lige i dag, fordi der er ikke andre, der spiller PT, så har vi fået lov til det. Og det er her altså. Vi er ved hul 5 lige nu. Vi tager ikke alle hullerne på grund af, at det blæser, og det er virkelig, virkelig koldt herude. Og det er altså januar måned, så det er ikke særlig varmt. Men vi tager 2 huller. En, der er fyldt med vandpytter, og så en, der er lidt mere udfordring på en anden måde, kan man sige. Det er klart med vandpytterne, så er det nok det, der er sværest. Vi har bane 5 her, hvor der er et lille hul, der skal igennem først, og så skal den så ned ad en bakke, og så skal den ned til det rigtige hul, hvis man kan sige det sådan. Og der er et flag nede i hullet med Dannebrog til ære for dig, Ronny, for det er din fødselsdag. Hvad jeg har lært af dig, Ronny, det er, at man skal ikke
man skal ikke satse alt for meget. Det er kun hvis man er bagud, så er det klart, så kan man være nødt til at satse en lille smule. Men man skal ikke satse alt for meget. Så derfor så laver vi det, der hedder et oplæg. Der man lægger den hen lige foran, og så tager man den på to, og så forhåbentlig kan vi lægge den i det rigtige hul på træet. Men det brænder helt af. Det kunne så godt have fået lidt mere. Vi prøver noget sjovt. Vi prøver at satse, så vi prøver lige at gå tilbage igen, og så prøver vi at se, om vi ikke kan skyde den ind i det første hul på en. Det går lidt sjovt. Den kan laves på to. Det gjorde jeg bare ikke i dag. Vi har besluttet os for lige at tage hul 4. Det er nok en af de baner, hvor der er mest vand. Jeg ved ikke, om man kan se det, men ja, hele vejen derhen, der er vand. Så nu prøver vi at se, om vi kan se, hvor mange besøg vi skal bruge på det. Og spørgsmålet, om man skal loppes ind over, eller om man skal trille hele vejen igennem. Du bestemmer. Skal loppes eller en hård indertid? Jeg synes, du skal trille. Fordi du gerne vil se den i vandet. Du skal tage den med, så skal den loppe. I hvert fald hjemme at have nye strømmer, hvor nu strømmer de helt meget nu. Og det er jo sådan et hul, det er det man kalder for vulkanen. Det er sådan en, man kan miste rigtig mange point på. Ej! Det var ellers et godt skud. Du får lov til at bestemme igen. Skal jeg være safe og så prøve at trille den op, eller vil du gerne have et lille lop? Så et lille lop. Et lille lop? Så skal vi prøve at loppe den direkte i? Ja. Den kom ikke direkte i, men den kom i. Jamen Ronny Bronson, du får altså ikke mere fodboldgolf herfra. Du skal selvfølgelig også have din trøje. Den får du næste gang vi ses. Tak til Fonden CBH, fordi vi fik lov til at bruge banen derude. Og hvor er det koldt. Mine fingre, jeg kan næsten ikke mærke mine fingre. Jeg tænker, at det videoen slutter af med, jamen det er, at vi kører hjem, og så ringer vi simpelthen til Ronny Ronson og ønsker ham tillykke med fødselsdagen. Altså han aner ikke, at vi har lavet den her video. Okay, så er det blevet tid til det. Vi skal lige give Ronny et kald her. Vi ringer til Ronny Hansen Ronson. Ronny Ronson! Hvad så? Jamen tillykke med dagen. Jo tak. Og hvor gammel er du bliver? Det er 34, ikke? 21. Ej, det er 34, ikke? Jo, det er det. Okay, godt nok. Godt nok. Det er ingen alder. Nej, ikke når man præsterer på topniveau som dig, så er det jo ingen alder. Jeg føler mig faktisk lidt ung, fordi jeg tror, jeg er ved at få en bums. Jeg føler mig sådan lidt teenage-agtig. Hvor lang tid tror du kan blive ved fodboldgolfmæssigt? Kan man blive ved til, at man er 50? Det er jo ikke det mest aktive sport, som hvis du skulle ville på det store græs. På nogle baner, hvis du har teknikken, så tror jeg godt, man kan blive ved indtil man er 60. Eller okay. 70 måske. Så er det jo lige en sport for dig? Lige præcis. Så du er faktisk ny i gamet, jo? Jeg er helt ny. Men det var egentlig det for videoen her. Vi håber selvfølgelig, I har nyt at se med. Husk selvfølgelig at like videoen og abonnere på kanalen. Og endnu en gang kæmpe stort tillykke med dagen, Ronny. Jeg glæder mig til mange flere år ude på fodboldgolfbanen og andre steder sammen med dig og resten af holdet selvfølgelig, som I kan følge ind på Instagram BriseFC. Husk at gå ind på briseakademi.dk, hvis I vil have fat i BriseFC merch. Følg selvfølgelig gerne mig på de forskellige sociale medier og gå ind og følg Ronny på Instagram, hvis I har lyst til det. Ronny Ronson 87. Tak fordi I så med. Vi ses.
Ronson, den her, den er til jer for dig.